Og hvad vi har i dag, hvad skal vi se på en LED-bar? Rettere sagt, så skal vi se på to. Det her det er fra Svenske Strands modellen, det er Siberia SR. De fås både med et kørelys, som er hvidt, og et, som er ravfarvet. Det er så ikke E-mærket. Og ellers er der ikke andet at sige end RIF-værdien. Den er på under de 100, som det skal være, og Cadenrads et eller andet. Det er også fuldstændig lovligt at køre med. Jeg mener, der er 12 LED'er i hver fra Osram. Og ellers er der ikke andet at sige, end det selvfølgelig er koblet op på det fjernlysrelæ, eller hvad skal man sige, ledningsnet, der findes i forvejen. Og udsynet skulle være meget bedre med det her, end med de almindelige fjernlyslygter. Så er det godt, at man har, i en lidt mere smart bil har laserlygter eller et eller andet, som er langt bedre, men det er så ikke tilfældet her. Stykprisen er ca. 1000 kroner. Det vil sige, at vi er i 2000 for lyset, så er der en nummerpladerammeholder her til 300-500 kroner. Og det er sådan set det. Og den, der bare er lidt vaks, har vi mærket, at jeg ikke har nævnt lumens. Og det har jeg simpelthen ikke, fordi det er et stort rod. Ifølge deres datablad, så skulle vi være på 4000 lumens, hvor faktisk det er 3105. Det passer så ikke, fordi faktisk lumens den ligger på 2200. Og så vidt jeg kunne orientere mig om, så handler det om, at man har fundet nogle LED, der er lidt mere energirigtige, hvad skal man sige. Men det gør bare, at hvis man kører ud fra deres datablad, jamen så får man lidt mindre output end det, man lige regner med. Så er vi kommet dertil, hvor vi skal have testet det her ekstra fjernlys fra Strands. Igen, modellen det er Siberia SR12, som hvis jeg husker rigtigt. Og det vi kører med nu, det er det ganske almindelige nærlys, som sidder på den her Swift fra 2015. Vi kan lige prøve at skifte fjernlyset. Det er ganske fint, jeg kan se vejen, men der er ikke noget imponerende. Og nu prøver vi simpelthen at slukke for det, og så skifte det ekstra fjernlys, vi har monteret. Og man kan se, altså bortset fra, at det måske justeret lidt for højt lige nu, så er det her markant bedre. Og jeg kan meget bedre se, hvor jeg faktisk kører. Så ud fra det, så vil jeg sige, at de der 2-3.000 kroner, som der nu er offer på det her, jamen det er pengene værd. Og det er bare så meget bedre at køre med. Så jeg kan faktisk se, hvor jeg faktisk kører, ikke? Det vi kører med nu, det er nærlyset. Nu skifter vi til det lange lys. Det er selvfølgelig langt bedre end nærlyset, det siger sig selv, men det er sgu ikke noget, der er imponerende. Og nu prøver vi simpelthen at slukke for fjernlyset, og så skifte til den her, eller de her to LED-bars. Det gør vi sådan der, og det er jo markant bedre. Og jeg vil sige, at det er nemt de 2-3.000 kroner værd. Lige problemet her, det er, at den måske lige lidt en anelse for højt justeret, ikke? Men hold kæft, hvor er det en helt anden verden. Og det her, det er som sagt lovligt. Det er under de der 100 i RIF-værdi sammenlagt. Hvis det skulle være helt korrekt, så lige nu der skulle det være monteret sammen med det andet fjernlys. Men det kommer vi ikke til, fordi så kan jeg ikke teste det ordentligt.